Kong Christian stod ved højen mast i røg og damp. Hans værve hamrede så fast, at gutens hjelm og hjerne brast. Der sank hvert fjendligt spejl og mast i røg og damp. Fly skræk de fly, hvad flygte kan. Hvor står for Danmarks Christian? Hvor står for Danmarks Christian i kamp? Niels Juel gav vagt på stormens brav. Nu er det tid. Han hejsede det røde flag og slog på fjendens slag i slag. Der skreg de højt blandt stormens brag. Nu er det tid. Fly skreg de hver som ved et skjul. Hvor kan vi stå mod Danmarks jul? Hvor kan bestå mod Danmarks jul i strid? Og Nordhavet glimt af Vesselbrød, din mørke sky, der tyde kæmper til dit skød, til med ham lynte skræk og død. På valden hørtes voldsom brød, den tykke sky. Fra Danmark lyner tårens skjold, vær give sig i himlens vold. Vær give sig i himlens vold og fly. Du danskes vej til ros og magt, sort lande hav. Modtag din ven som uforsagt, tag møde faren med foragt. Så stolt som du mod stormens magt, sort lande hav. Og rask igennem larm og spil, og kamp og sejr før mig til. Og kamp og sejr før mig til min grav.